Nu vil jeg vise, hvordan man kan få en bold til at bounce på kanten af et canvas. Så her har jeg et canvas. Så jeg har et canvas her, og jeg har lige nu 3 sprites på den. Og det, der er interessant for os her, det er den røde bold, den jeg kalder ball 1. Det vi gerne vil, det er, at når bolden her, bold 1, rammer kanten, vi skal have op her, kant nået, så skal vi have den til at bounce. Bounce, det vil sige, at den rammer og vender inde på kanten, ligesom hvis den følger refleksionsloven. Så det kan jeg simpelthen bede den om, det har en procedure til. Og den her, den fortæller, en eller anden kant skal den bounce på. Det betyder noget, om det er fra til højre eller venstre kant. Og det skal jeg så have den til at fortælle, at den skal bounce fra den her kant. Så jeg skal ind og finde den her kant, og have den blok, der hedder value edge. Så heroppe bliver den defineret name edge, og nu skal jeg bruge den value edge, så det er den kant, den skal bounce fra. Jeg kan nu se, hvad der sker her på min app. Når den rammer kanten, så hopper den, eller bouncer på den kant, den rammer. Og det vil sige, at den enten rammer bunden og bouncer, hopper op igen, eller når den kommer over til kanten, så vil den også ramme kanten og bounce på den her. Sker det, og så hopper den. Jeg vil jo nok gerne gøre det lidt mere avanceret, for jeg vil gerne have, at når den rammer bunden, så skal den ikke fortsætte. Så hvis vi nu siger, at vi skal have testet, om den her kant er bunden, så siger jeg, at jeg skal se, om den er limet. Så jeg skal se, om kanten her, min kant, edge, er lig med minus 1. Det skal jeg lige forklare, hvorfor det er et minus 1. Det er sådan, at jeg skal lige have der til at ske noget, så vi kan se, at der sker noget. Så jeg vil gerne have min bold til at blive usynlig, når den rammer bunden. Så vi siger lige, at den bliver usynlig, når den rammer bunden. Så visible false. Så nu går jeg over og ser på vores bold og starter igen. Så når den rammer bunden, så forsvinder den. Og det er fordi den øverste kant, den hedder 1. Hjørnet heroppe hedder 2. Højre side af skærmen hedder 3. Og hjørnet hernede hedder 4. Bunden hedder minus 1. Hjørnet herover minus 2. Den her side minus 3. Og den her over hedder minus 4. Så hvis vi i stedet for sagde, at den her skulle hedde 3, og sendte bolden i den retning til at begynde med, så nu sender vi den lige med lidt større fart ud til kanten, så prøver jeg lige at genstarte her, så i det den rammer kanten, forsvinder den, og det er fordi vi har sat kanten til 3 denne gang. Hvis jeg nu sender min bold opad, og siger, at den her skal være et 1-tal. Ups, skal vi rette den sådan der. Det skal være 1. Så kan vi se, at når vi genstarter spillet herover og kaster den opad, så forsvinder den, når den rammer oppe. Så altså øverste kant 1, 2, 3 herover til højre, 4 i bunden, minus 1, minus 2, minus 3 og minus 4 oppe i højre, i venstre øverste hjørne. Så på den her måde kan man bruge kanten, eller bruge den kant, det er, til at bounce på, eller teste, hvad det er for en, og så gøre noget med et objekt, alt efter hvilken kant bolden har ramt.